Kære venner, mange tak, og mange tak for den ære at få lov til at indlede. Jeg vil koncentrere mig om anledningen til dette arrangement, altså Niels Steensens anatomiske indledningsforelæsning i det anatomiske teater på Frue Plads den 29. januar 1673. Jeg vil sige lidt om stedet, hvor det fandt sted, det anatomiske teater, forudsætningerne for, at det fandt sted, altså at Niels Steensen var i København i 1672-74. Og så vil jeg selvfølgelig sige noget om selve talen, dens indhold, og løfte blikket til sidst og diskutere dens placering og rolle i Steensens liv og personlig videnskabelig udvikling. Og det, I ser på den første slide, det er selvfølgelig statuen foran det gamle UB2, Universitetsbibliotekets anden afdeling på Blegdomsvej, som jo netop forestiller Steensen ved denne dissektion. Det er kvindeliget, man skal se bag ved ham, og han står altså tænkt henvendt til tilskuerne. Og her til højre, der har vi jo vores tekst, som Thomas Bartholin trykte i sit videnskabelige tidsskrift, Acta Medica. Men lad os gå videre til selve stedet. Det anatomiske teater, det er den bygning, vi har øverst til venstre, det er det billede, vi har af den. Alt det andet er rekonstruktioner. Det anatomiske teater blev indrettet i 1644, i stueetagen af det gamle universitetsbibliotek på den nuværende Frue Plads. Dengang var det vor Frue Kirkegård. Der havde hidtil været et auditorium og en læsesal i den knap 100 år gamle bygning i stueetagen, og så havde der været bibliotek på første sal, og det var der for så vidt stadigvæk. De bøger blev først flyttet i 1652 til det nye flotte universitetsbibliotek på toppen af Trinitatis Kirke. Og det hele brændte jo i 1728. Det gælder både biblioteket og anatomihuset ved Københavns brand. Meningen med det anatomiske teater, det var at danne ramme for anatomiske demonstrationer og dissektioner, det vil sige praktisk og tidssvarende undervisning i anatomi, ikke kun for universitetets fortalige medicinstuderende, men også for de håndværksmæssigt og ikke akademisk uddannede kirurger, samt videbegærlige folk fra overklassen i det hele taget. Det vil sige, at der ikke kun var tale om videnskab, og der var heller ikke kun tale om undervisning. Der var lige fra start også et element af edutainment over det. Derfor var der ikke kun tænkt på et dissektionsbord. Her har vi et billede. Der har vi dissektionsbordet i midten, og pæne bænke, som man kunne sidde og se godt, og dissektionsbord, der kunne drejes, så man kunne vende det rigtigt. Næh. Der var også en VIP-lounge, en kongens stol, hævet over det, og det er den, I kan se her i rekonstruktionen. Og så var der et træmmeværk mellem denne lounge og resten, sådan så de fornemme gæster altså kunne have lidt diskretion omkring sig. Og vi ved i hvert fald, at Frederik den 3., den lærte Frederik den 3. fra 1648 til 1670, han flere gange overværede de her dissektioner, men det gjorde hans videbegærlige kusine, Leonora Christina, faktisk også en enkelt gang. Det synes jeg ikke, vi skal glemme. Som man måske aner, så var det anatomiske teater ikke en institution, der var undfanget i universitetets moderskød. Det var tværtimod det direkte resultat af kongelig intervention.
I 1639 var Simon Pauli fra Rostock på sin svigerfar Christian den 4.'s livlæge Jakob Fabricius' anbefaling blevet ansat som professor i et overtalligt af kongens separat finansieret professorat i anatomi, kirurgi og botanik. Så at sige, man tog en person og en stilling og klaskede på siden af universitetet. Og i 1945 begyndte Pauli de anatomiske demonstrationer, men allerede 3 år senere, i 1648, overlod han professoratet til et medlem af den vidt forgrenede professorslægt Bartholin, Thomas Bartholin. Og da jeg også har et par billeder af dem, så skal de også med. Herover til venstre har vi Simon Pauli, og heroppe har vi Thomas Bartholin. Og det er ikke det billede, man plejer at se. Man plejer at se ham som en fix nyudnævnt professor. Men det der, der står nedenunder, I kan ikke rigtig helt se det, at det er et stik, sådan, som han så ud i 1671. Så det vil sige, det er faktisk sådan, han så ud, da Steensen var i København. Så det var lidt morsommere, synes jeg. Men altså, Thomas Bartholin overtog professoratet, og i de følgende 8 år frem til 1656, hvor Bartholin holdt sin sidste offentlige dissektion i det anatomiske teater, ja, det er disse år, som er stedets guldalder. Hvor han selv, Thomas Bartholin, og en lille kreds af assistenter, de såkaldte prosektorer, altså egentlig en forskere, kastede glans over stedet og universitetet. Og så i 1661 var det definitivt slut, fordi Bartholin af helbredsgrunde trak sig tilbage som vellønnet æresprofessor og dekan for det medicinske fakultet på livstid. Man bør måske lige sige, at det medicinske fakultet på det tidspunkt bestod af ham selv, broren Rasmus Bartholin og Christian Ostenfeldt. Det var måske lige til at holde styr på. Bartholins afløser i 1662 blev ikke den unge og begavede Niels Steensen, som Bartholin ellers gjorde alt for at få udnævnt til sin efterfølger. Den ældre medicinsk-historiske tradition, der vil udnævne Bartholin til en troløs patron, er på vildspor. Han gør tværtimod alt for Steensen, men professoratet blev givet til en mand med bedre patroner end Steensen. Det er manden i midten for neden, Jakob Henrik Pauli, søn af Simon Pauli, og i øvrigt Steensens barndomsven, de kendte jo alle sammen hinanden. Og hans udnævnelse per kongebrev i 1662 var kombineret med tilladelse til at tage til udlandet for at kvalificere sig. Året efter så tog han dog i stedet Pauli den filosofiske doktorgrad, eller magistergrad er det, og i 1664, altså kun 2 år efter, så blev han udnævnt til professor i historie. Det er selvfølgelig en god ting. Og 4 år senere blev han kongelig historiograf, så man kan roligt sige, at han havde andre planer. Fortsat med tilladelse til at studere i udlandet, hvis bare han holdt en ordentlig vikar på det kongelige på Københavns Universitet. Men intet tyder på, at han nogensinde fungerede som anatom. Og når jeg fortæller de her detaljer om Jakob Henrik Pauli, så er det ikke, fordi jeg bare elsker at fare ud af en tangent, men, eller fordi han var Steensens barndomsven. Men det er fordi, at der har, den historie har en til flere pointer. For det første, så må vi forstå, at Thomas Bartholin, han var ikke nogen særlig magtfuld spiller. Det kan godt være, at han havde status, og det kan godt være, at vi synes, at han er vidunderlig, fordi han som kan man sige, meget publicerende universitetsansat og skriver lærebøger og udgiver tidsskrifter. Altså, vi kan spejle os selv i ham. Det kan vi. Men han var ikke nogen magtfuld spiller. Heller ikke, selvom han var æresprofessor og medicinsk dekan på livstid. Det var ikke positioner, der gav magt, i hvert fald, og særligt ikke
efter 1660, hvor enevælden blev indført. Og han skal under ingen omstændigheder sammenlignes med vore tiders magtfulde dekaner, med prodekaner til højre og venstre og økonomiansvar, og jeg ved ikke hvad. Han var ingen akademisk godfader. Det, der talte, det var kongegunst. Og her stod han svagt, blandt andet fordi han ikke samtidig var kongelig embedsmand, sådan som flere af hans kolleger var. Altså, den gode Jakob Henrik Paulis patroner, det var generalprokurør og højesteretsdommer Peder Lauritsen Scavenius, også professor ved universitetet, men jeg synes, vi skal nævne hans øvrige bijobs først, for det var dem, der gav ham tyngde. Og så var der jo hans anden patron, altså Jakob Henrik Paulis anden patron, det var Rasmus Vinding. Han var assessor, altså fuldmægtig i kancelliet, og dommer i højesteret. Det var sådan nogle typer, der var den nye tids stærke mænd, ikke Bartholin. Og for det andet, så disponerede kongen over universitetet ikke som en moderne regering, der dimensionerer og regionaliserer og erhvervsretter, men som en patron over sine klienter. Altså universitetets ansatte stillinger, det var ressourcer, intellektuelle ressourcer, der kunne bruges til mange fornuftige ting. Det er blandt også at undervise på universitetet, men jeg har jo lige sagt det. De sad også, flere af professorerne, andre steder i kancelliet, i højesteret, som generalprokurør, altså kongens højeste juridiske rådgiver og vagthund. Og hver gang vi går forbi det gamle, nu gamle Rigsarkiv i Rigsdagsgården, altså lige over for Christiansborg, så kan vi jo kaste et blik op på den gamle bygning, som i sin tid blev bygget til det kongelige bibliotek og til kunstkammeret. Det var som en Scavenius, der var entreprenør på det. Så kongen skyldte dem noget, ikke så meget Bartholin. For det anatomiske teater betød det en knap 10-årig tornerosesøvn, indtil Steensen kom til byen. Og forsøgene på at knytte Steensen til Danmark, de fortsatte nemlig, også efter at Bartholin og Steensen havde lidt nederlag i 1662. Et par år efter var Steensen i København, fordi hans stedfar var død, eller mor og stedfar, først stedfaren, så moren, døde. Og der forsøgte han også at få foden indenfor og lancerede nærmest noget, man kan kalde en PR-kampagne, men det førte ingen steder. Men så 1667. Endnu 3 år senere, så ankom et hjemkaldelsesbrev fra Frederik den 3. til Steensen i Firenze, for han var i mellemtiden taget ud igen til Frankrig, til Italien, og havde fundet sig nye patroner. Men Frederik den 3. ville altså godt have ham hjem, lovede ham 400 rigsdaler om året, og selvom brevet ikke siger det, så er det klart, at han skulle hjem og være professor ved universitetet. Hvis ikke lige med det samme, så når den første ledige stilling viste sig. Men det var jo for sent. For de få dage før brevet ankom, der havde Steensen taget det skridt at konvertere til den katolske kirke, og dermed havde han jo i princippet landsforvist sig selv, fordi det var lovens retningslinjer for danske statsborgere, der antog en fremmed religion. De blev arveløse og skulle forlade landet. Et par år senere blev en ny føler udsendt. Om Steensen ville være bjergværksdirektør i Norge? Ja, vi griner. Nej tak, sagde han, men vi skal ikke undre os så meget over tilbuddet. Når alt kommer til alt, så var det jo sådan, at astronomen Ole Rømer, vi kan også kalde ham springvandsarkitekten, for han kunne mange ting,
Men altså astronomen Ole Rømer, han blev kaldt hjem for at blive politimester i København. Det vil sige chef for teknisk forvaltning og social forvaltning, og det gjorde han helt udmærket. Og så var han i øvrigt også praktisk gris på alle mulige områder og underviste lidt i astronomi ved siden af, fordi han ikke kunne lade være. Det er bare sådan, universitetet og enevælden fungerer. Så kom tronskiftet i 1670, og den unge Christian den 5., det er ham hernede til højre, han blev konge. Og i modsætning til sin far, så havde han ingen akademiske interesser. Men han lod sig tilsyneladende påvirke af folk, der havde, eller rettere sagt, folk som Peter Schumacher, Adlet Griffenfeldt, det største billede det her. Han var lært, og han havde sans for, at en hersker burde omgives med glans, et pragtfuldt hofliv, og også den glans, som videnskaben kan kaste over en hersker. Altså, Christian den 5. skulle være en lille Ludvig den 14. Men dette er ikke den eneste sammenhæng bag hjemkaldelsesordren, som i april 1672 nåede Steensen i Firenze. Der havde han fortsat sit virke, og han havde også været ude på en stor europæisk rejse for at lave geologiske studier, men han sad altså godt og fast i den toskanske storhertugs tjeneste. Men der er altså mere i det. Frederik den 3. havde som sagt opnået enevælde i 1660, men hvad det nærmere betød, det blev først afklaret efterhånden. På det religiøse område var spørgsmålet, om kongen, der jo nu var hævet over loven, om kongen af hensyn til hæren, til hoffet og til erhvervslivet, ville anlægge en blødere linje over for religiøse afvigere som jøder, katolikker, kalvinister og hvad der ellers var rundt omkring i hjørnerne. Sagen var jo, at man havde brug for de pågældende kompetencer, de pågældendes kompetencer, men man anså dem for farlige for rigets sammenhængskraft. Før enevældens indførelse havde kongen ved sin ed på håndfæstningen været forpligtet på den augsburgske konfession, og det var han for så vidt stadigvæk ifølge kongeloven, men den var jo hemmelig. Så kan vi sige, den forpligtelse, den var der ikke rigtig nogen, der kendte, ja, udover selvfølgelig kongens allernærmeste og ham selv. Men én ting stod til gengæld klart, og det var, at som enevældig konge kunne og ville han fritage flere for lovens generelle bestemmelser. Spørgsmålet var, hvor langt han ville gå med jøder, katolikker, kalvinister og resten. Det skulle med tiden vise sig, at Christian den 5. var parat til at gå ret langt, når det galt om at skaffe soldater til hæren og specialister til hoffet. Men er han med hensyn til erhvervslivet, der veg han tilbage fra en generel liberalisering, og så valgte han i stedet en geografisk begrænset løsning med en vis religionsfrihed i udvalgte byer, København, Fredericia, Frederikstad i Norge, Altona, hvor jøder, katolikker og kalvinister kunne få lov til at være, hvis de holdt lav profil. Så altså, der var ligesom to begrænsninger. En geografisk begrænsning, det er kun de her steder, og så også en ideologisk begrænsning, det er kun de her tre nogenlunde overskuelige mindretal, som vi kender og har nogenlunde styr på. Og hvad har så det med Steensen at gøre? Jo, det er meget enkelt. Hans tilstedeværelse i København, hvor han jo ankom i sommeren i juli 1672, i en situation, hvor det anatomiske professorat var ubesat, kunne kun opfattes som en prøveballon med hensyn til kongemagtens og Griffenfelds vilje til at flytte grænsepæle på dette punkt, anvendelsen af ikke-lutheranere. Ville de af hensyn til videnskaben og den glans, det kastede over monarken, ansætte en katolik?
Det betyder, at Steensen på den måde landede i et spil, der var hinsides hans egen kontrol. Det var ikke hans konkrete holdninger og handlinger, der betød noget. Det var hans blotte katolske eksistens og perspektiverne i hans potentielle tilknytning til universitetet, der talte. Kort sagt fik han lov til at spille en rolle, så var man ude på en glidebane. For hvad ville det næste blive? Som bekendt endte Steensen med at forlade landet efter 2 år, hvor han kun havde haft én eneste lejlighed til at træde frem i fuld offentlighed, nemlig ved den serie dissektioner i januar-februar 1673, hvis begyndelse markeredes af et universitetsprogram af Thomas Bartholin, fint skulle det være, og så den forelæsning, som vi fejrer i dag. Både før og siden dissekerede han under private former en masse dyr, men ikke flere menneskelig og ikke i det anatomiske teater. Og hans stilling forblev uafklaret hele perioden igennem. Til sidst så lod man ham gå. Det var sandelig også det, han selv helst ville. Men det naturlige spørgsmål er jo, når man nu havde kaldt ham til landet, så var det jo nok ikke for at lade ham hænge mellem himmel og jord i 2 år. Så hvorfor blev det aldrig til mere? De ansvarlige har ikke efterladt sig nogen vidnesbyrd. Men det enkle og nærliggende svar, det er, alle ledere må vælge deres kampe. Og selv en enevældig konge har brug for opbakning og loyalitet. Og det opnår man ikke ved unødvendige provokationer. Det gælder så meget mere, som at Christian den 5. i netop disse år mellem 1672 og 1674 stødt og roligt gled mod krig. Det vil sige Skånske Krig 1675-79. Med alt, hvad det medførte af koncentration om det ene fornødne krigsindsatsen. En katolik på universitetet var, så at sige, nice to have. Men befolkningens, og i dette tilfælde nok især gejstlighedens opbakning, var need to have. Jeg tror ikke, man behøver søge forklaringen andre steder. Det er altså den generelle baggrund og årsagen til, at Steensens fuldt offentlige virke var så begrænset til denne ene dissektion. Og det er også grunden til, at han ikke blev knyttet til universitetet, selvom det jo altså lå i kortene. Men hvad sagde han så ved den her lejlighed, hvor han omsider fik lov til at træde frem i den akademiske offentlighed? Vi har jo talen. Det er ikke nemt at gengive Steensens indledningsforelæsning, for den er selvfølgelig et stykke akademisk lejlighedslitteratur, præget af tung, rytmisk, latinsk retorik. Det er fristende bare at parafrasere teksten og komme med længere citater, men den er ikke særlig stringent, så det fører hurtigt for vidt og forvirrer mere, end det gavner. Det giver derfor bedre mening at sammenfatte talens pointer i systematisk, tematisk form, og det er det, jeg vil gøre, i det jeg ser bort fra de dele, der mere har karakter af dekorum, altså de ting, man skal sige til indledninger undervejs, og de temmelig mange udtryk for Steensens store ydmyghed. Anskuet på denne her måde, så handler talen primært om forholdet mellem observation og rationel refleksion. Begge dele i et moralsk og religiøst perspektiv. Den første og mest basale pointe er, at det umiddelbare sanseindtryk enten er partielt eller forfejlet. En eng er smuk på afstand, men langt smukkere og tættere på. Et menneskelig kan virke frastødende i sin, kan man sige, gustne fremtræden, men når man kommer tættere, når man ser nærmere efter,
Med projektorens eller et mikroskops hjælp, så får man øje på skønheden, og man føler en spontan glæde, en vellyst. Stensens tankegang er faktisk i udgangspunktet meget sanselig. Men rejsen standser ikke her. Det hele drejer sig ikke bare om at se og se godt efter. Fornuften, eller det vi måske vil kalde den teoretiske indsigt i funktion og proces, det skal også mobiliseres. Så forstår man planternes livscyklus, frøsætning og alt det der, og formering, eller man forstår legemets sammensatte struktur og funktion. Også det sjælelige. Og denne indsigt er endnu skønnere og endnu mere lystfyldt end den foregående. Så der er sådan ligesom en trappestige op. Men for Stensen standser det heller ikke her. Talens klimaks, som i det originale tryk, er fremhævet med kursiv, eller jeg har der, lyder i oversættelse, hvis selv den mindste bid af menneskets hud er så smuk, og i den grad påvirker beskueren, hvilken skønhed ville vi ikke se? Hvilken nydelse ville vi ikke erfare, hvis vi kunne se hele kroppens kunstværk? Hvis vi kunne se sjælen, som styrer så mange og samtidig så kunstfærdige redskaber? Hvis vi kunne se alt dettes afhængighed af den alvidende årsag, som vi ikke kender? Skønt er det, der kan ses. Skønnere er det, der vides. Men langt det skønneste er det, der er ukendt. Oven på denne erkendelsesteoretiske betragtning følger så den moralske. At når man gennem jagttagelsen og refleksionen og den stadig stærkere intellektuelle nydelse er bragt til at beundre skønheden, så kan det ikke andet end vække ønsket om at opspore skaberen af disse mirakler og til at overføre kærligheden fra gaverne, altså fra det skabte, til giveren, altså Gud. Anatomiens og anatomens sande opgave er følgelig at lede tilskuerne af den vej. Dette er forelæsningens opbyggelige pointe. Der er så at sige en erkendelsesteoretisk pointe, og der er en opbyggelig pointe. Men det bør også lige nævnes, at Stensen til sidst kommer med en serie korte markeringer, som også har interesse. Efter hans opfattelse bør anatomien ikke reduceres til dens medicinske nytte, altså hvad den kan gøre for helbredelse af sygdomme. Det kan være fint nok, men i realiteten er det en meget lille nytte, anatomien har på det felt, fordi erkendelsen af legemets sygdomme ikke kan gå ud over erkendelsen af dets normale funktioner, og sidstnævnte er endnu så begrænset, at han ikke synes, at vi skal love for meget. Se, det er både klart og umådeligt nøgternt talt. Man kan ikke sige, at han oversælger. Han fandt også anledning til at forsvare, at han efterfølgende både ville demonstrere anatomiske forhold og diskutere dem. Det var ikke nok bare at udpege det hele på i forvejen forberedte demonstrationsobjekter, den slags lavede han også, og så sende folk hjem og læse lærebøger. Det ville måske være i orden, hvis alt, der stod i de antikke lærebøger, var korrekt, og hvis enhver bare kunne gå til sandhedens erkendelse, uhittet af fordomme. Men da ingen af delene var tilfældet, ja, så ville han blande demonstrationer og resonemanger, for på den måde at nå til sikre resultater. Men i øvrigt så ville han holde måde med polemikken, i det han henholdt sig til en klog og from mands ord, om at sandhed i sig selv er i stand til at gendrive alle vildfarelser. Den kloge mand er i øvrigt Augustin, som jeg har fundet ud af, fordi jeg kan google. Alt sammen er selvfølgelig serveret med den typisk stensenske selvkritik og ydmyghed, som jeg altså har afstået fra at parafrasere. Hvordan skal vi på dette grundlag karakterisere Stensens videnskabsteori? Det er evident, at han er empiriker,
Men han er ikke empirist. Det er iagttagelserne, den nøje iagttagelse, der er grundlaget. Men han bliver ikke stående ved iagttagelsen. Fornuften, resonemanget, hør med, for uden den kommer vi aldrig til den højere indsigt i del og helhed og funktion og proces. Her er der et tydeligt æselspark til Descartes. Fordi Descartes, han afviste jo empiri som noget helt uoverkommeligt. Altså, skulle man først begynde af den vej, så var det simpelthen endeløst. Og han mente, at hvis man bare i stedet tænkte disciplineret nok, som han gjorde, og som alle kunne lære, hvis de gjorde som ham, så kunne man altså bygge på indsigt i årsagerne og slutte sig til bogstaveligt talt alt. Det tager Steensen implicit afstand fra. Desuden har Steensen et krystalklart blik for den videnskabelige erkendelses begrænsning, for videnskabens udvikling og for nødvendigheden af at diskutere, men uden alt for meget polemik. Her må man nok sige, at han var blevet mildere med årene. Det sker jo for nogle af os. Dertil kommer så det følelsesmæssige og religiøse perspektiv. Det er ganske stærke ord, Steensen bruger om erkendelsens skønhed og nydelse. Og det er en skønhed, der fører til og kulminerer i den religiøse erkendelse og kærligheden til Gud. Ikke en modsætning til kærligheden til skønheden. Altså det er ikke sådan, så kærligheden til skønheden står i modsætning til kærligheden til Gud. Det er en fortsat opstigning. Det er en naturlig fuldendelse. Det er klassisk kristent tankegods, som for eksempel genfindes i Visdommens bog, hvor man kan læse: for frem af storheden og skønheden i det skabte træder billedet af dets ophavsmand. De er jo optaget af at udforske hans værker, og de bliver overbevist af det, de ser, fordi det er så skønt. Så vidt Visdommens bog. Men de fleste nutidige kulturkristne kender vel egentlig den samme tanke fra Brorsons salme op al den ting, som Gud har gjort. Så vidt indledningsforelæsningens indhold. Men hvad med dens betydning? En karakteristik, som har givet genlyd i forskningen, er, at den var Steensens naturvidenskabelige svanesang. Det er A.D. Jørgensen fra slutningen af 1800-tallet, der formulerede det. Det vil sige, at talen var hans afsked med naturvidenskaben. Og som sådan selvfølgelig en tragedie. For han burde være blevet ved mindst 10 år endnu og fået Nobelprisen. Udtrykket svanesang er stærkt, fordi det er billeddannende og tragisk. Men det er ikke nødvendigvis sandt. Hvis vi ser på tekstens indhold, sådan som jeg har præsenteret den, så er det videnskab med en religiøs overbygning. Der er ikke skygge af afstandtagen til eller afsked med videnskaben. Svanesangen toner altså ikke fra teksten, men fra konteksten. For det er jo rigtigt, at Steensen godt et år senere tog til Italien og faktisk opgav naturvidenskaben. Men hvis vi stiller indledningsforelæsningen spørgsmålet om hvorfor, så giver den ikke noget svar. Den handler om noget andet. Det er altså indholdsmæssigt forkert at karakterisere den som en svanesang. Det er udtryk for sådan en post hoc, ergo propter hoc misforståelse, altså at fordi noget følger efter noget andet, så må det foregående nødvendigvis være årsagen til det, der kommer bagefter. Det er jo nogle gange tilfældet, men ikke altid. Det er også blevet hævdet, at Steensen i indledningsforelæsningen mere taler som teolog end som naturvidenskabsmand. Og at indledningsforelæsningen skulle have katolske undertoner, og at dette måtte virke som en rød klud på de tilstedeværende ortodokse lutheranere. Dette er ikke nogen ligegyldighed, for hvis indledningsforelæsningen var en provokation, der måtte skabe modvilje i universitetets ledende kredse, altså blandt teologerne, så var det måske det,
der hindrede Stensens videre offentlige virksomhed. Og så vil det jo betyde, at Stensen sådan set selv udløste den modvilje, der bragte ham til fald og ødelagde det hele. Han var selv skyld i det. Men der er flere problemer med den her tolkning. Så lad os lige tage det indholdsmæssige først. Argumentet for påstanden om, at Stensen provokerede, er tredelt. For det første så skal talen have haft noget skolastisk over sig, fordi Stensen taler så meget om Gud og mennesket. Men det er svært at se noget konfessionelt, noget særligt katolsk i det, end sige, at det måtte være provokerende. Og det synes slet ikke skolastisk i ordets normale betydning, altså knyttet til middelalderens skolastiske teologi. For det andet hævdes det, at Stensen gentagne gange bruger det latinske ord forma, som skulle lede tankerne hen på den katolske middelalderteolog Thomas Aquinas' aristotelisk inspirerede teologi. Og det skulle altså så stå i modsætning til den hos Luther mere populære Platon. Altså så at sige, Stensen er thomistisk og aristotelisk, og dermed ikke luthersk og platonisk. Det argument er dog meget svagt af flere grunde. For det første så anvender Stensen ikke ordet forma i nogen filosofisk teknisk betydning, men i den klassiske utekniske betydning af ydre fremtoning og skønhed. For det andet så kan det godt være, at Luther ikke var så meget for Aristoteles, men det var hans reformatoriske sidekick Melanchthon. Han kunne godt lide Aristoteles. Og den protestantiske aristotelisme er en stor og bred strømning i 1600-tallet, blandt andet i Wittenberg. Den tredje katolske provokation skulle være, at Stensen skyder sanserne i sink på samme måde som den katolske Descartes, og i stedet for ophøjer fornuften. Her vil jeg jo sige, at Stensen skyder ikke sanserne i sink, han holder fast på begge dele. Men også det, der er lidt svært at sluge, fordi det gør en enkelt kontroversiel filosof, Descartes, til kriterium for den katolske tro. Det er måske lige lidt hårdt. Og Stensen polemiserer jo også mod Descartes rationalisme. Og det fjerde, og den fjerde og ikke mindste provokation skulle så være, at Stensen trækker på augustinsk tankegods. Og det er selvfølgelig fuldstændig rigtigt, at han gør det, jeg har lige fortalt, at han slutter sin tale med et Augustin-citat. Men at det skulle være et problem, et konfessionelt problem, det kan jeg ikke se. Augustin er en oldkirkelig teolog fra 400-tallet med betydelig autoritet og indflydelse i den katolske kirke, men også i andre kristne trossamfund. Ikke mindst Lutherdommen, hvor han regnes for en af Luthers inspirationskilder. Det er således småt med katolske provokationer i indledningsforelæsningen, og man må fastholde, at Stensen fuldt ud respekterede dekorum. Han holdt sig på uproblematisk, almen kristelig sikker grund, samtidig med, at han udtrykte sig med retorisk svung, som situationen krævede. Så man må også afvise, at Stensen med sine ukloge provokationer selv var skyldig, at det gik galt. Og så bør man i øvrigt heller ikke overvurdere det universitære selvstyre her i enevældens første årtier. Men som antydet, Stensen forlod København, og han forlod naturvidenskaben, men ikke fordi han blev smidt ud, så hvorfor? Et nyere bud lyder, at Stensen som person var præget af konstant sjælelig uro og rodløshed, og at hans geniale forskerhjernes konstante syslen med naturvidenskabelige spørgsmål og dissektioner og feltarbejde til sidst sled ham op. Men i den katolske tro fandt han ro, og denne ro gav ham også appetit på den teologiske videnskab. Og derfor så han ingen anden udvej end at forlade naturvidenskaben.
Eller sagt på en anden måde, Steensen gik ned med stress og fandt trøst i den katolske tro, og så fik han lyst til at skifte naturvidenskaben ud med teologien. Denne tese har noget bestikkende over sig, især i vor tid, hvor enhver kendis med respekt for sig selv går ned med stress og skriver en bog om, hvordan de fik det godt igen. Men der er også problemer. Det mest banale problem er, at Steensens konversion til den katolske tro og hans afsked fra naturvidenskaben jo er 7 år forskudt. De falder simpelthen ikke kronologisk sammen. Han bliver katolik i 1667. Jeg vil gå så langsomt til at sige, at han bliver kristen, og så er det så den katolske udgave i 1667. Og i de følgende 6-7 år, der er han jo overordentlig videnskabeligt produktiv. Faktisk så kan man sige, at Steensens videnskabelige produktive år, de ligger fordelt med 6-7 år før konversionen og 6-7 år efter konversionen. Og så før denne her sådan 14-15-årige periode, der har man hans barndom og hans studietid, og så i den efterperioden, der har man hans tid som gejstlig. Men på den anden side, man kan også bare hævde, at det tog flere år, før Steensen ligesom indså, at han måtte forlade naturvidenskaben. Altså man kan sådan set godt knytte afskeden fra naturvidenskaben til hans religiøse afgørelser, og så bare sige, jamen altså, nogle gange så tager det bare 7 år, før folk tager konsekvensen. Det er en vurderingssag. Men det andet og mere alvorlige problem ved tesen om, at Steensen forlader en videnskab, naturvidenskaben, for at hellige sig en anden, den teologiske videnskab, det er, at det jo ikke er det, han gør. Det er en misforståelse, der har 350 år på banen, og den har ingen ringere end den tyske filosof Leibniz som ophavsmand, for det var jo Leibniz, der beklagede i 1710, at Steensen gik fra at være en stor læge til en middelmådig teolog. Og på en måde er det jo endnu værre, fordi Steensen fungerede aldrig som læge. Altså, i praksis vel. Altså, der er et vidunderligt brev, hvor han skriver, at ja, han er blevet spurgt om et medicinsk råd. Ikke? Og så siger han, ja, det synes jeg altså ikke rigtigt, jeg kan svare på. Men jeg har sådan i lignende tilfælde, var der nogen, der gjorde sådan og sådan og spiste det og det, og det virkede meget godt. Altså, der er for langt mellem hans anatomiske videnskabelige indsigt og den medicinske praksis, til at han føler, at han kan skræve over det. Så han var ikke en stor læge, men han var heller ikke nogen middelmådig teolog, fordi det var slet ikke det, han ønskede. Han ønskede ikke at dyrke teologisk videnskab. Der er ikke det ringeste tegn på, at han ville det. Han har ikke sagt det, og han har ikke gjort det. Tværtimod så fortæller hans ord og hans handlinger det samme, nemlig at hans ønske var at være præst og sjælesørger. 2 år efter præstevielsen, så bliver han mere eller mindre tvunget til også at fungere som kirkelig leder, altså som biskop, bliver bispeviet. Og det er disse roller, praktiske roller, sjælesørgeren og biskoppen, der afspejles i hans teologiske skrifter. De udsprang for en stor dels vedkommende af de polemikker, han rodede sig ud i, men de har ikke karakter af akademiske skrifter. Det er åndelige skrifter, det er kontroversskrifter, det er praktisk vejledning og det er forkyndelse. Det er ikke akademiske afhandlinger. Og de fylder dog 2 tykke foliebind. Så hvis han havde haft et ønske om at dyrke teologien som videnskab, så har han altså holdt det godt skjult. Nej, sagen er nok snarere den, at Steensen ikke bare ville skifte det ene videnskabelige spor ud med det andet, naturvidenskaben ud, ind med teologien. Han ville noget helt andet, han ville noget praktisk. Og hvis man tænker lidt efter, så tror jeg, at vi alle sammen kender begavede, kompetente mennesker, der er et stykke inde i deres videnskabelige karriere, hvor det hele egentlig bare kører, alligevel skifter spor. Som jeg plejer at sige, alle har ret til en midtvejskrise. Jeg kunne nævne flere udmærkede akademikere, som sådan cirka i Steensens alder forlod
videnskaben og blev universitetspolitikere eller universitetsbyråkrater. Eller bare gik i stå. Tit kan man som udenforstående føle et stik i hjertet ved tanken om, hvad de kunne have ydet, hvis de var blevet i faget. Eller bare var fortsat. Og man spørger sig, hvad skete der? Mange gange, så er der ikke noget svar til os. Måske er der ikke engang et svar hos den pågældende. Men heldigvis er vi i Stensens tilfælde ikke henvist til gisninger om stress eller lignende. Det hører jo til hans natur, at han i sine breve med næsten hudløs ærlighed fortæller, hvad der rører sig i ham, også til fuldstændig fremmede. Og der er bevaret nogle breve, der giver svaret, A.D. Jørgensen kendte dem ikke, de er uddukket op senere. For i de allersidste dage af hans ophold i København i 1674, eller måske allerede på vejen sydpå, skrev han et brev til den italienske gejstlige diplomat og rejseforfatter Giovanni Battista Pacicelli. Det er flødebollen der til højre. De kendte slet ikke hinanden, og Pacicelli havde egentlig kun skrevet til Stensen for at pumpe ham om oplysninger, for oplysninger om Københavns Universitet, fordi han selv planlagde en rejse til Norden. Og i den sammenhæng så havde han altså brugt formuleringen, at Stensen var født i Danmark, men næret i Rom og i Firenze, altså da han blev katolik. Det satte tankerne i gang hos Stensen, der tydeligvis lod munden flyde over med, hvad hjertet var fuldt af. Det er sådan en tilbøjelighed, han har. Og først så skrev han lidt om sin taknemmelighed for det nye liv, troens liv, som han havde modtaget i Italien, og som burde få ham til at glemme det gamle liv, det gamle tomme liv. Og hvad så det gamle tomme liv? Nej, det er ikke videnskaben. Det gamle tomme liv, det er æren og herligheden, forfængeligheden, de flotte titler og alt den slags. Og så fortsætter han. Men selv om jeg anerkender mit tidligere livs ulykke, er det sådan, at de samme genstande, som burde tjene mig som næring for det nye liv, i stedet fornyer det gamle. I stedet for at gøre Guds nærvær levende for mig, som taler så tydeligt både i de naturlige tings kunstfærdighed, og i den evne, vi har fået til at udforske dem, og i den nydelse, som følger af jagttagelsen af en eller anden detalje, så holder det mig helt fast i materien og får mig til at glemme Gud. Hvilket kun er sket for at være en påmindelse fra Gud. Man ser i disse få linjer alle de samme elementer som i indledningsforelæsningen. Jagttagelserne, nydelsen, både i selve observationen, men også nydelsen ved den intellektuelle forståelse, og så det religiøse perspektiv. Men noget er gået i stykker for Stensen. Det fungerer ikke, som det plejer. I stedet for at føre ham opad mod Gud, holder naturvidenskaben ham nu fast i materien. Og denne erfaring får ham til at drage den konklusion, at det er sket som en påmindelse, en besked fra Gud. Det var altså ikke hans syn på naturvidenskaben, der havde ændret sig. Og man kan derfor heller ikke sige, at han tog afstand fra, hvad han før havde elsket. Han mente til sin død, at naturvidenskaben egnede sig glimrende til at overbevise ateister om Guds eksistens og forsyn, og som modgift mod den slemme, slemme kartesianisme. Det var ikke videnskaben, der havde ændret sig, det var ham selv. Så hvad kan vi lære af det? Ja, i egentlig forstand så er indledningsforelæsningen ikke nogen svanesang. Ikke nogen afsked med naturvidenskaben. Den udtrykker Stensens syn på naturvidenskabelig erkendelse i et religiøst perspektiv, og det var sådan, han så på det fra sin konversion til sin død. Hvis der er noget, der kan kendetegnes som en svanesang, en afsked med naturvidenskaben, så er det brevet til Pacicelli. Og det sjove er jo, at man faktisk kan se, at det ikke er noget, der lige pludselig er gået op for ham. Det er selvfølgelig noget, der er brudt frem gradvist. Og i det Stensen-brev,
som Troels Kartel for nogle år siden fandt til salg og fik rejst midler til, at Det Kongelige Bibliotek købte. Der kan man i afslutningen se, at han kæmper med de samme ting. Der skriver han jo... Der skriver han, og jeg citerer... han skriver til en af sine gamle italienske venner: "Lad os øvrigt, min kære herre, tænke på den gode og den onde evighed, som vi ikke kender, før vi befinder os der, altså frelsen og forsabelsen. Et øjebliks erfaring af den ene eller den anden ville være tilstrækkeligt til at vi kunne bryde alle de lænker, som verden binder os med." Han er meget asketisk. "Men hvorfor taler jeg om dette? Godheden hos ophavsmanden til enhver glæde og retfærdighed burde være stærk nok til at drage os helt og fuldstændig bort fra verden. Kan vi elske gaverne uden at elske giveren?" Kan se, han, det er de samme tanker, han kæmper med her uforløst. Han jo siger lige frem til sin ven, ja, altså det er det her, der går og gærer i mig, men jeg, hvorfor taler jeg om det? Han er ikke færdig. Han er allerede nået til væsentligt længere i sin afklaring, da han skriver til Patrick Kelly, og i Italien skiftede han jo så spor. Og det kan man have mange meninger om. A.D. Jørgensen mente, det var en tragedie, for han mente, at vi skal tjene videnskaben, vi skal tjene fædrelandet. Steensen, tror jeg, tænkte mere på at tjene Gud. Et helt moderne perspektiv. Jeg mener, der er ikke så mange af os, der taler om at tjene fædrelandet som en moralsk imperativ. Men hvis man nu vil være helt moderne, så vil jeg da godt så sige lege med den tanke, at Steensen er en helt, fordi han fulgte sin passion. Og den drog ham først i en retning, og siden i en anden retning, men han fulgte den hele vejen. Det er de ord, jeg havde forberedt, og vi har faktisk et kvarter til spørgsmål eller kommentarer. Torkel Sørensen, jeg erindrer at have set den tanke, at Steensen var kommet til erkendelsen, at han ikke kunne komme videre i naturvidenskaben. Og at det spillede en rolle for den forandring. Er du stødt på det argument, og hvordan forholder du dig til det? Altså, jeg synes, det er en tanke, som man kan få, men det er bare en hypotese, som står i modstrid med, hvad han selv siger. Man kan selvfølgelig sige, at Steensens videnskabelige kreativitet er ganske enorm, og at der hele tiden vælger mere op af iagttagelser, end han næsten kan fordøje. Og at det giver særligt hans geologiske arbejder sådan noget vist ufærdigt over sig. Men på den anden side, så er det jo rigtigt, som det er blevet skrevet, at de ting, han laver, og det har Jesper også skrevet om, altså de ting, han laver i København i de her to år, 72-74, er jo sådan en slags forarbejder til et værk om muskler hos dyr. Det kunne han da have fortsat med, hvis han ville. Så jeg synes ikke, det er sådan en tolkning, man kan afvise fuldstændig. Man kan også sige, at der er flere ingredienser i suppen. Ikke? Men jeg synes ikke, det er en tolkning, der støttes af Steensens egne ord. Per Sangil, jeg tænker på din analyse af Steensens transition til dels med baggrund i optagethed af giveren frem for det givende eller gaverne.
laver han nogle yderligere analyser af, hvorfor det sker? Og er det en personlig konklusion, eller er det af mere generisk art, at han mener, at optagethed af gaverne automatisk fører til en mindre optagethed af giveren? Jeg synes, at det er det helt rigtige spørgsmål at stille. Og jeg har den klare opfattelse, at det for ham er personligt. Det er ikke et generisk, det er ikke et generelt spørgsmål. Det er for ham personligt, at det er blevet på den måde. Det fungerede på en måde i en periode, og så har han gjort den erfaring, at nu drager det ham nedad, nu distraherer det ham. Hvorfor han så blev præst? Ja, han har jo skrevet et brev, jo også til en anden italiener, som han heller ikke kendte ret godt. Altså, han har den her tilbøjelighed til ligesom at åbne sig selv over for fremmede, hvor han taler om, at han vil give det bedste på den bedste måde. Altså, at han ser sit skift, sin præstegerning, som en måde at vise sin taknemmelighed over for Gud på. Også det er jo noget ganske andet end teologisk videnskab. Jeg må sige, Stensens måde at reflektere over de her ting på, er reflektere over sit livsvalg på, det er helt igennem personligt og ikke principielt. Hvis der ikke er nogen spørgsmål lige nu, så vil jeg da selv stille et. Hans virke inden for den katolske kirke må jo på en eller anden måde have fået en vis anerkendelse i den katolske kirke, i betragtning af, at det er jo inden for de sidste 50 år, at han blev saliggjort af paven. Jeg ved ikke, om det giver nogle kommentarer, sådan refleksioner tilbage i tiden og frem i nutiden. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Han blev jo saliggjort i 1988. Men der har jo været folk fra han døde, som mente, at han var noget specielt som kristen. Hans liv var særlig heroisk. Men det er jo ikke grund nok til at blive saligkåret. Forstå på den måde, at hver salig eller helgenkåring også har et politisk, man kan godt kalde det et politisk aspekt, eller et ideologisk aspekt. Altså fordi, der er så at sige så mange at vælge imellem, men der er nogle få, man hiver frem. Og hvorfor gør man det? Det gør man jo, fordi de er forbilledelige, fordi de siger noget. Og hvad er så Stensens billet til at blive fremhævet frem for så mange andre? Det er jo nok i høj grad, at man har set ham som en syntese af tro og viden. Det er så at sige det, der har gjort ham ekstra interessant. Det er ikke det, der har gjort, at han er blevet anerkendt som helgen, men det er det, som har givet ham den ekstra interesse og opmærksomhed, som har båret sagen frem. Og det er jo rigtigt nok. Det er jo det, den her indledningsforelæsning handler om, syntesen af tro og viden, af erkendelse og moral. Men i baggrunden, der rumler jo selvfølgelig hele den europæiske åndshistorisk diskussion af forholdet mellem tro og viden og naturvidenskab og teologi. Og der er han jo simpelthen bare også i et lidt større perspektiv interessant, fordi han favner begge dele og i sit liv går fra det ene til det andet. Ikke som et brud, men som en kontinuitet. Lige for at følge op på det, det er min forståelse, men muligvis forkert, at for at blive erklæret for en helgen af den katolske kirke, der skal man have gjort et mirakel, og det skal være dokumenteret. Og det har man ikke rigtig fundet hos Steno. Er det korrekt, at mirakler og helgen kåring er forbundet på den måde? Ja, altså, der er nogle
kriterier, man skal leve op til. Ikke? Et af kriterierne er, at der skal være et fama sanctitatis, altså et hellighedsry, og det skal være der fra de levede kontinuerligt. Altså det skal ikke være noget, man finder ud af et par 100 år senere, at det kunne da være meget godt. Nej, det skal være der fra start, og det skal køre kontinuerligt. Og så skal de pågældendes liv undersøges i alle detaljer, og det skal kunne godt gøres historisk, at de faktisk har levet heroisk, ikke kun så at sige pænt overligt, som så mange af os, men altså heroisk. Og så er der altså også kravet om, at de leverer et mirakel. Det er i vores tid ofte medicinske mirakler, fordi folks sygdomshistorie ofte er rigtig, rigtig godt dokumenteret. Og dokumenteret af folk, der intet har med kirken at gøre. Og det har Steensen altså også levet op til. Der var en italiensk mand med, jeg mener det var leverkræft, men jeg kan ikke huske det helt præcist. Og der har man simpelthen hans journal. Ja, tak. Ja, du må hellere få Nå, jeg hedder Lars Pysang, og jeg er lidt involveret i den katolske. Jeg har boet 28 år i Barcelona, så vidt jeg har forstået det, så saligkaldelsen i 88, det er tredje trin på vejen mod en mulig helgenkaldelse, hvor de første to stadier er passeret, og i 88 blev så beatifikationsprocessen, var den så nået til saligkaldelsen. Og der er den åbner så muligheden for, og gerne ved indtræffelsen af et mirakel, at han kan blive egentlig helgen, katolsk helgen. Er det korrekt opfattet? Ja, det er korrekt for så vidt som, at hvis man skal så sige op på højeste niveau helgenkåring, så skal der være et mirakel til. Ja, så for at nå fjerde trin. Men her der må man sige, at den måde, de ord, vi bruger, det kan hurtigt blive lidt forvirrende, fordi hvad er forskellen på en saligkåret og en helgenkåret? Det er ikke en forskel i grad, det er en forskel i relevans. Man kan så at sige oversætte saligkåret med lokalhelgen og helgenkåret med universalhelgen. Derfor er Steensen så at sige ikke, han er for så vidt lokalhelgenkåret. Men terminologien kan godt være forvirrende, det indrømmer jeg. Men Troels havde en kommentar. Ja, som foranværende leverspecialist stiller jeg mig tvivlende over for betydningen af den leversygdom, som skulle være årsagen til hans saligkaldelse. Leversygdomme har et fluktuerende forløb, og derfor så en helbredelse kan meget vel være en forbedring, som er indtrådt uden af sig selv, om jeg så må sige, uden nogen overnaturlige kræfter. Jeg har forstået, at han afviste en dialog med Leibniz. Og mit spørgsmål til dig er, at den afvisning, er det en henvisning til den ene eller den anden af de to dimensioner, du har redegjort for? Nej, altså forholdet til Leibniz og de samtaler, han har med ham, handler om noget helt andet. Leibniz havde nogle planer, forslag om en slags en kirkelig genforening på grundlag af en slags, kan vi sige, minimal trosbekendelse. Og der var samtaler og nogle forhandlinger, og dem deltog Steensen i, men han anså dem ikke for særlig lovende, og det handler om noget fuldstændig andet. Men det er måske en af grundene til, at Leibniz er så spids i sin omtale af Steensen. Men Leibniz var nu spids i sin omtale af ikke så få andre,
Så det skal man måske ikke lægge så meget i. Så tror jeg, vi er nået til slutningen på denne sektion. Og så er der først tak til dig, Sebastian, for et rigtig spændende foredrag, som vi alle har nydt. Og tak for spørgelysten.